Hej og velkommen til episode 2 af vores Let's Play! Yay! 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 Jeg skal lige lukke døren. Yay! Ja. Vi skal... Har du taget mine æbler? Jeg har et æble. Jeg har et halvt liv. Jeg har et halvt liv. Jeg er fucking sulten. Jeg er næsten nødt til at dø. Jeg har et halvt liv. Og du lige rundt der. Mine æbler. Faktisk mig, der har fundet fucking æble. Nej, jeg fandt den ene. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, jeg gjorde. Ja, jeg har kun spist det. Du kan selv se vores episode 1. Jeg fandt et æble. Nu er det Ja. det der rødne kød. Jeg har kun spist et æble. Har du kun spist et æble? Hvor er det andet æble? Nå, ja, det ups. Det var totalt ikke noget. Jeg har sukkans. Ikke find dig. Find dig. Jeg søger brug for, at det bliver dag. Vi skal over. Okay, Tak. okay, hvis vi skal nå at lave det, vi skal nå det. Det er Tak. Hvor er jo? Kom her. Tak. Kom her. Kom her. Tak. Så begynder jeg bare lidt. Oh my fucking god. Hvis du finder det der. Ja, så svarer jeg. Det er lige herhenne. Det her krater her. Det var bare lavet et krater. Okay, jeg laver et lille smukt hus. Hvor er mine ting? Det er længere henne. Så. Nu er der et andet krater. Ja. Jeg begynder bare på det lille hus nu. Jeg begynder at flytte. Jeg er ved at dø. Det står bare derovre og bygger ud. I'm beginning on the little yndig hus. Viking. I'm Viking on the little hus. I'm beginning on the little hus. I'm beginning on the little. Altså, jeg har et liv. Little hus. I'm beginning. Okay, det er på tide at blive seriøse, Jonas. Jeg har grønkød. Og jeg har... jeg har 5 bones. Jeg synes, der er så mange monstre. I'm big. Shit, der kommer en creeper, han springer ud. Kan så komme herhen til mig? Creeper. Springer huset op. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har styr på det. Okay. Jeg styr på det sådan. Den er død. Springer huset op. Det kommer. Han ser huset op. Den er død. Jeg er færdig på sekundet. Der kommer en creeper ud. Der kommer en creeper. Og jeg sidder bare her og bygger et lille yndigt hus. Et yndigt hus? Et lille yndigt hus. Jo, det mangler mit træ. Jeg har noget træ. Jeg skal sgu være med til at bygge det her smukke hus. Little hus. Little hus. Og little. Ved godt, det ikke er firkantet, ikke? Faktisk. Nu bare kæft. Altså det... Ja. Det er smukt. Det er sgu mange smukt. Ja, sgu. Det er mega smukt. Jeg har arkitektiske evner. Arkitektiske. Ja, det er så yndigt. Det må jeg sige da. Det må jeg sige da. Hvorfor bliver det pludselig mega mørkt herinde? Fordi jeg laver tato. Har du controllers? Og der er tap. Jeg synes, jeg er lækker faktisk. Den... Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Se, du lægger det meget. Sådan der. I can see you are lagging, you are staying helt stille. Ja. In the house. Fordi jeg vil have craft noget, jeg synes ikke det. Nej.
Jeg laver en dør. Eller laver du en dør? Det vil blive dag. Jamen, har du lavet en dør, eller skal jeg? Ja, du laver en dør. Okay, så laver jeg en dør. Jeg laver en dør. Og jeg hørte i den sidste video, at nogle gange, når jeg snakker lavt, så kunne man ikke høre. Det kommer heller ikke med mig. Jeg synes faktisk, det var slemmere end mig. Man kan Så derfor råber jeg højt lige nu. Nej, seriøst. Men ja, vi har lavet æblehylden. Fordi jeg kunne egentlig ikke finde på et bedre navn, så vi lavede æblehylden. Så kan vi godt sige mission accomplished. Det kan vi jo egentlig. Det Ja, er fandme godt gået. Jeg håber, at det er tiltrængt en creeper heroppe og så. Tiltræk en creeper. Ja. Ej, det lyder bare lidt forkert. Jeg er meget attraktiv hos creepers. Ja. Attraktiv. Meget attraktiv. Okay, jeg gør lige sådan, at vi har lidt det der står på foran vores hus. Hey, vi skal også lave en farm i næste episode. En farm? Den skal være bag på vores hus. Wow. Hvad? Wow. Jeg skal ikke overskue det. Jeg tænker så langt. Det går også. Så vi skal have en masse seeds. En masse seeds dog. Men vi skal ikke gøre episoden for lang, fordi det gider jeg ikke. Så tager jeg for lang tid at upload. Er for lang tid. Er for lang tid. Så man er vi afsluttet nu. Nej, vi gør det ej. Vi fik lavet æblehylden. Så det går tid med lidt tid. Jo, sgu. Hvor lang tid? Hallo, jeg kan ikke se, hvor... Sikkert, hvis der er mange, der ikke kan lide at se videoer på sådan 5 minutter. Jeg aner ikke, hvor lang tid jeg har optaget nu. Men så kan det jo bare gå til næste video. Når den kommer, så... Det gør den, ja, det er den nu, det er jeg sikker på. Ja, den er kommet nu. Altså, Ja, gå ind på vores den kanal. er jo kommet nu, ikke? Fordi den står også inde på vores kanal. Altså, det er jo kommet, fordi jeg var også optaget, men det er derfor, vi optager i episode 2. Vi har lavet sådan opad, så vi er faktisk 24 og sådan noget, ikke? Ja. Så vi er forberedt. Ja, og episoderne kommer til at vare 25 episoder. Så er der Episoderne kommer til at vare 25 episoder. Nej. Sæsonen kommer til at vare 25 episoder, og så kommer der en ny sæson, som hedder sæson 2. Og som slut episode i hver sæson laver vi sådan en lang episode. Og jeg bliver forvirret nu. Ja. Til slut i episoden laver vi en lang episode, som er rigtig lang. Yay! Men ja, her slutter vi fra æblehylden, Mikkel. Ja. Ja. Farvel også. TV off. TV off. Hvad? Jeg sagde æblehylden, turning off. Sådan taming off, kan man sige. Ja, farvel.